Jeg vil gerne opleve noget ekstraordinært. Jeg vil gerne opleve noget ekstraordinært. Et faldskærmsudspring kan være en uforglemmelig oplevelse. Et faldskærmsudspring kan være en uforglemmelig oplevelse. Jeg har få uforglemmelige minder. Jeg har få uforglemmelige minder. Mine minder om barndommen er uklare og episodiske. Mine minder om barndommen er uklare og episodiske. Denne sygdom er kendetegnet ved episodiske nakkesmerter. Denne sygdom er kendetegnet ved episodiske nakkesmerter. Mennesker med oppustet selvværd er kendetegnet ved deres manglende evne til at lytte til andre og til at kritisere sig selv. Mennesker med oppustet selvværd er kendetegnet ved deres manglende evne til at lytte til andre og til at kritisere sig selv. Overskudsgraden var kunstigt oppustet. Overskudsgraden var kunstigt oppustet. Iværksætteren tager risici i håb om at få overskud. Iværksætteren tager risici i håb om at få overskud. At vide, hvad markedet ønsker, er sjette sans for en iværksætter. At vide, hvad markedet ønsker, er sjette sans for en iværksætter. Lugt er en af de 5 sanser. Lugt er en af de 5 sanser.